nogle gange, når jeg hører nogen, der brokker sig lidt over deres arbejdsliv, så tænker jeg, du skulle bare prøve at ikke have et job. Så er det først rigtig træls, kammerat. Velkommen til podcasten Kandidaten, og også vores officielt allerførste podcast-episode, hvor at vi i dag skal tale om noget så spændende som resultaterne fra Ballisagers kandidatanalyse 2024. Vi skal blandt andet tale om den rekordhøje trivsel, at løn faktisk er den vigtigste faktor for de fleste danskere i forbindelse med jobskifte, og at hele 46% af danskere er klar til at skifte job. Til at belyse de her emner, der kan jeg byde velkommen til Morten Ballisager, som er ejer og direktør i konsulent hos Ballisager. Og du har måske allerede nu stiftet bekendtskab med ham på LinkedIn eller på diverse medier, når han med udgangspunkt i rekrutteringsanalysen, kandidatanalysen og med sin enorme viden og erfaring fra både virksomheder og jobsøgende, deler gavmildt ud af indsigter og ekspertviden. Jeg lægger ud med at spørge Morten ind til, hvad det nu lige kandidatanalysen er, og hvad er det, den er sat i verden for. De første 2 minutter, der vil du opleve lidt bøvl med lyden, men det fikser sig meget hurtigt efter. Så vi håber, du har lyst til at blive hængende og lytte med, og lige så spændt, som vi er. Lad os komme i gang med podcasten. Ballisager er jo egentlig en rekrutteringsvirksomhed, som har haft et ønske om at kaste lidt videnslys på det, som kandidaterne leder efter, når de gerne vil have et nyt job. Det var sådan hele driveren for os, det her med at sige, hvad er det egentlig, der er det attraktive for danskerne, når de søger hen imod en arbejdsplads, fordi så kunne vi jo ligesom bruge den viden til at hjælpe virksomhederne med at lave de rigtige stillingsopslag, dem hvor man siger, hey, det vil jeg gerne. Så det var egentlig udgangspunktet, og så er den måske blevet sådan lidt mere, den trukket lidt i retning af at blive sådan lidt bredere vidensrapport om, hvad er egentlig det gode arbejdsliv. Så den er sådan ligesom bredt sig ud fra, vi startede med den i 2019, og vi er faktisk også begyndt at spørge endnu flere danskere. Vi spørger 2.000 danskere om det gode arbejdsliv. Og det er jo det er mange, og vi får hjælp af Voxmeter til at gøre det. Og vi kan se, at den bliver faktisk læst af rigtig mange, som jeg måske lige har nævnt tidligere i nogle andre sammenhæng, så er der 5 gange så mange, der har downloadet kandidatanalysen i år, som der var sidste år. Så der er virkelig stor interesse for, hvad det egentlig er, den fortæller. Og jeg tror, det handler lidt om, at vi laver den hvert år, og vi prøver at stille nogle spørgsmål, som er de samme, og så stiller vi nogle spørgsmål, som er nye, hvor vi siger, at det her det er et tema, der fylder, så lad os prøve at kaste lidt lys på det. Ja, fordi en årsag til, at den måske er blevet bredt mere og mere ud, er jo, fordi man får nogle nye indsigter fra gang til gang, der man bliver lidt nysgerrig på at undersøge nærmere omkring, jamen, hvad er det lige, der ligger i det? Og det tænker jeg også, vi kommer til at tale lidt om i dag. Hvad er der måske, som kunne være et produkt fra tidligere analyser, eller hvordan? Ja, det synes jeg helt klart. Lad os gøre det. Yes. Og så vil jeg bare lige sige også, at der er noget af det, jeg synes, vi prøver virkelig at holde os fra at holde med nogen, hvis du forstår. Altså, jeg synes, der er mange analyser, der bliver lavet, hvor man sådan fornemmer en undertone af, at vi holder med de unge, eller vi holder med 3F'erne, eller vi holder med Djøfferne, eller sådan et eller andet, hvor vi sådan virkelig prøver at sige, der er ingen, vi holder med. Vi prøver bare at lægge sådan de skændbarlige fakta på jorden, og så sige, så kan vi kigge på det alle sammen, og så kan vi have vores forskellige teser om, hvorfor forholder det sig måske sådan. Og det er jo, man kan sige, et felt omkring trivsel og rekruttering og alle de her ting, hvor der jo bare er ekstremt mange holdninger og meninger, så det er måske også noget, der rent faktisk er brug for. Altså noget, hvor man ligesom kan holde sig lidt op på data, og hvad er det egentlig, der bliver svaret, og så med de udgangspunkter, nu er der. Enig. Yes. Men kandidatanalysen, den har i hvert fald summeret op i sådan 4 overordnede temaer. Det er ledelse, trivsel og stress, danskernes jobpræferencer og så organisering af arbejdet. Ja. Og jeg tænker faktisk, at vi kommer til at prøve at sådan dykke lidt ned i nogle af dem her, sådan lidt one by one, og kigge på, hvad er det egentlig, der er de mest sådan, bemærkelsesværdige indsigter fra dem. Fordi der er en hel masse spændende at dykke ned i, ud fra hver punkt, så jeg tænker, at vi kommer ind på sådan nogle af de lidt overordnede emner. Og hvis vi skal prøve sådan helt klassisk at lægge ud med den allerførste her, der hedder ledelse, hvor I jo kigger nærmere på faktisk ledernes trivsel, og hvad det er for nogle ledere, der får de bedste evalueringer. Jamen, hvad kan I så fortælle om det? Sådan, om, hvad er det, der er en dygtig leder? Jamen, hvis vi skal prøve at kigge lidt på noget objektivt, så kan man sige, at den dygtige leder i årets analyse, det er faktisk en kvinde, der er midlife. Ja. Og den dårligste leder, det er en ung kvinde, som er i det her spænd på 18-35 år. Så det er meget interessant, at for kvinderne, der ser det ud som om, at der er der stor forskel på, hvor godt de bliver evalueret i forhold til, hvor gamle de er. Hvorimod mænd, den ligger mere stabil. Der er ikke rigtig noget, der bevæger sig. Vi så faktisk også samme billede sidste år, at kvinderne ser ud til at virkelig få noget gevinst
med tiden, hvor de bliver bedre og bedre evalueret, hvor mændene til gengæld ser ud til at ligge pænt, men også flatline og ikke flytte så meget. Og det er noget, hvor man ligesom går ud og spørger ind til, hvordan vil du evaluere dine ledere og kigge på, jamen, hvad er det så for er det en mand eller en kvinde og alder og de her ting. Præcis, vi har spurgt de her 2.000 danskere, hvordan er dine ledere, altså hvad er det en mand, er det en kvinde, hvor gammel og så videre, og så har vi bedt dem om at evaluere deres ledere, og på den måde kan vi så lave nogle konklusioner. Og det interessante, det er jo hele tiden, jamen, hvad er det så, der udgør god ledelse? Hvad er det, der er en dygtig leder? Der har jo faktisk også været inde og sådan dykke lidt ned i det. Jamen, okay, vi kan så sige noget om, nu måske det har noget med, det kunne være noget med kvinder i midlife at gøre, men så de her lederpositive respondenter, I så har, der har I så været inde og høre omkring, jamen, hvad er det så egentlig, der udgør en god leder? Hvad er det for nogle, kan man sige, karaktertræk, der er ved dem? Og hvad kan vi sige om det? Jamen, vi kan sige, at der er et lille comeback til, vi har spurgt til troværdighed og ærlighed, og det er den, der laver topscorer. Det er den, der rates bedst hos, når vi beder dem, der har en god leder, om at fortælle, hvad er det, din leder kan. Og det er troværdighed og ærlighed. Og der kan man sige, at det er nok lidt et comeback til noget, som er, hvad skal man sige, sådan lidt mere, du skal være tydelig, du skal være ærlig, du skal fortælle, hvor landet ligger, i stedet for at være sådan meget blød, understøttende og så videre, hvor vi faktisk i nogle af vores analyser tidligere har set den her med, at vi vil virkelig gerne have ledere, der har en hånd i ryggen på os, som støtter os, som anerkender, roser og så videre, positiv væsen, humoristisk og sådan nogle ting, hvor man kan sige, hvis jeg skal sætte det lidt på spidsen, den type leder kan man også få nok af, fordi nedenunder alt det her med at være positiv, anerkendende, støttende, der kommer måske nogle gange til at sidde nogle reminiscenser af noget, der er uærligt. Fordi vi er jo alle sammen lavet af noget, hvor vi lykkes og ikke lykkes og så videre. Der kan man sige, at i årets analyse er der faktisk en efterspørgsel efter den ledelse, der er ærlig og troværdig. Og troværdighed er bare en ting, jeg vil sige til alle ledere. Det er simpelthen noget, man må efterstræbe på den lange bane. Det her med at være troværdig, det er faktisk noget, man opbygger over rigtig, rigtig lange perioder, og ikke bare noget, der er et quick fix. Man kan sige, at den, som kommer lige rap næst efter, nu sidder jeg lige og kigger på selve analysen, det er det her med tydelig kommunikation. Så det læner sig jo også meget godt op af, kan man sige, at jamen, man har brug for at få udleveret, jamen det er sådan her landet ligger, man har brug for måske noget autenticitet også, altså sådan, man kan mærke, at den person, der nu engang er bag, og ved, hvor man har dem i virkeligheden. Ja. Det er jo ret interessant. Du kan jo sige, lad os tage to typer medarbejdere, der har sidste år været glade for deres ledere. Den ene er, altså person A har fået støtte og kærlighed og omsorg fra lederen, og person B har fået sådan lidt mere, nogle lidt hårde budskaber ind imellem, og B har ikke været så glad for sin leder, men A har været super glad for sin leder. Men nu er der gået et år, og nu er A pludselig blevet fyret, og har følt sig totalt uforberedt på, at hvorfor er jeg blevet den, der er røget med i fyringsrunden? Jeg har kun fået positivt at vide. Og der kan du sige, der står de måske begge to og har sådan lidt en efterrefleksion på, at det kan godt være, det er hårdt at få nogle klare budskaber en gang imellem, men det er bare med til, at jeg ved, hvor jeg står henne. Og det er det, der efterspørges lige nu. Så det er derfor, at ærlighed, troværdighed og tydelighed er i høj kurs. Fordi vi nok har haft måske lidt en bølge, hvor vi måtte nærmest ikke sige bu eller bæ til nogen, fordi så var vi bare en ondsindet leder. Ikke? Og der er altså lidt nye boller på suppen i forhold til ledelse. Men det er jo ret interessant i hvert fald, og man kan sige også et budskab til, hvis der er nogle ledere, der lytter med i hvert fald, at selvom det kan måske opleves som svært at gå ind og levere det her svære budskab, eller den svære samtale, jamen så er det faktisk det, de skal bede om, når man egentlig kommer derud. Ja, det vil jeg gerne sige. Sådan ser jeg det også. Jeg vil dog gerne fastholde, at det her med at være en positiv leder, det tror jeg samtidig også er ret vigtigt. Jeg tror, det er balancen mellem at være en positiv leder, og så også være ærlig. Den positive leder er for mig god til stadigvæk hele tiden at tale om det, der lykkes, det, der går godt. Der, hvor man siger, her er vi gode, hvordan kan vi gentage det, i stedet for hele tiden at lede efter fejl. Så der er også lidt mindset her, hvor man kan sige, på den ene side at være positiv som udgangspunkt som leder, men ikke være bange for at træde ind på de områder, hvor nu kommer det til at gøre lidt ondt, men vi skal have fat i det. Og der er brug for udvikling. Ja. Det giver sindssygt god mening. Så har jeg også kigget en lille smule på ledernes trivsel. Ja. Er lederne glade for sit job? Lederne er rigtig glade for jobbet, og det er faktisk sådan, at ledere er generelt gladere for jobbet end medarbejdere. Og det er til trods for, at de nogle gange ser ud, som om de stønner har alt for meget at se til. Det er de sindssygt gode til at brande lederjobbet som noget, de næsten ikke kan følge med i. Flyvende ned ad gangen. Yes, papir, blafferne om ørerne. Ikke? Ja. Men de er altså faktisk lidt mere happy end resten af arbejdsstyrken, og
det er så lige på nær kvinderne. Okay. Fordi hos kvinderne er det faktisk sådan, at de får ikke en trivselsgevinst ved at bevæge sig fra medarbejder til ledelse. De er på samme trivselsniveau. Det er mændene, der trækker den der bevægelse, at de stiger ret meget i trivsel, når de går fra medarbejder til ledelse. Og det er jo et eller andet sted et paradoks, som vi må sådan prøve at beskæftige os med. Hvad delen handler det om? Hvorfor bliver kvinderne ikke i stigende grad glade for jobbet, når de får mere indflydelse? For det er jo det, som mændene faktisk sætter rigtig meget pris på. Det er øget indflydelse. Jeg har mere indflydelse på rigtig mange ting, hvorimod kvinderne simpelthen ikke får den gevinst. Det er jo ret interessant, og det er jo måske noget af det, der faktisk kunne give anledning til sådan, kan man sige, yderligere undersøgelse, men samtidig så kan vi jo faktisk se, at et af de, som jeg i hvert fald meget personligt, måske potentielt set bias holdning, er ret begejstret for at se, jamen det er jo faktisk, at kvindernes motivation for at være i ledelse faktisk er steget siden de sidste par år. Fordi der har været hele den her, kan man sige, diskurs og debat inden for ligestilling, at vi måske mangler nogle kvinder på ledelsesgangen, men faktisk også kunne se i hvert fald i jeres undersøgelser, at der faktisk er færre kvinder, der er motiveret for det. Præcis. Men tallet er stigende. Ja, det er fedt. Fed bevægelse, også fordi, jeg vil faktisk lige sige, at, hvad skal man sige, at jeg har været en af dem, der virkelig har slået på tromme for, at vi kan ikke være interesseret i halvt kvinder og halvt mænd i ledelse, så længe at kvinderne er mindre motiveret for ledelse, fordi så vil det faktisk være en unfair konkurrence til fordel for kvinderne. Men nu begynder vi at have en motivationsprofil hos mænd og kvinder, der næsten er på samme niveau. Og det vil sige, nu skal vi holde op med at sige, at vi har færre kvinder i ledelse, på grund af, at de er mindre motiverede. Der er næsten ingen forskel. Så nu presser det jo også lidt mere på, at vi skal hen i retning af en 50-50. Og jeg synes faktisk også, når vi tæller, at der er en okay balance, når vi ser ned på det, lad os sige, mellemlederniveauet. Ja. Når vi så kommer på C25-niveau og bestyrelsesniveau, så er det håbløst. Så der sidder nogle muskler, som formentlig kan være headhunter i nogle rutinerede mænd i gråt jakkesæt, og sidder og prøver at reproducere sig selv ind i de der jobs. Der er noget historik der. Ja, det synes jeg. Der er lidt skøre statistikker med flere, der hedder Lars, end der kvinder og alle de her ting. Ikke? Det, yes. Der er ikke så meget belæg for heller at gøre det, fordi vi kan jo se, at kvinderne har godt nok større udsving aldersmæssigt i forhold til, hvor dygtige de er ledelsesmæssigt, men de ser faktisk ud som om at ligge nogenlunde på niveau med mænd. Så der er heller ikke noget sådan, hvad skal man sige, kompetenceargument for at sige, at der skal være flere mænd i ledelse end kvinder. Ja, og lige for at vende tilbage til det her med vurderingen, så var det jo i hvert fald kvinder midlife, som blev vurderet ret godt, men noget, man så måske bør være opmærksom på, det er den her trivsel i ledelsen, og hvad der så lige årsag til det, når man så endelig lige kommer ind på ledelsesgangen. Ja, og jeg tror, det er vigtigt, at man altid har en nysgerrighed på 2 forklaringsmodeller. Den ene, den handler om, hvordan bliver kvinderne set på af omgivelserne, bliver de bedømt hårdere, og dermed er i en hårdere position, når de har en lederrolle. Præcis. Eller kan det handle om, at kvinderne er en lille smule mere kontrolorienteret, når de har et lederjob? Det kan vi faktisk se på nogle af vores undersøgelser, at de gerne vil have, hvad skal man sige, styr på butikken, hvor mænd i lederrollen er en lille smule mere uddelegerende, end kvinderne er. Så hvis de kommer ind i lederrollen, og så gerne vil have styr på mange ting, så kan det også blive en meget svær rolle at administrere. Ja. Så jeg tror, der kan sidde en forklaring, der både handler om, hvordan bliver de set på, men måske også ligge hos kvinderne selv. Så noget med, hvis man i forvejen har en del kasketter og ansvar, så er det også lige det, man lige måske kommer til at pålægge sig selv ekstra. Ja. Det kunne der være noget i. Mega spændende. Jeg tænker, vi lige så stille prøver at drible videre til trivsel og stress. Yes. Medmindre du har mere, du gerne vil tilføje til første punkt. Jeg synes, det er fint. Ellers synes jeg, vi har været rigtig godt igennem de her ting. Ja. Og det er jo her, hvor at I interesserer meget for det her med trivsel, stress og nogle af de faktorer, der måske kunne synes at være udløsende. Og noget, der måske er sådan lidt oplagt at spørge ind til, jamen det er danskerne glade for sit job? Danskerne er faktisk rigtig glade for at gå på job, og vi kan næsten have sådan en fornemmelse af, at de smiler, når de går fra arbejde i flokke. Og så er det selvfølgelig også lidt mere nuanceret end det, men noget af det, som jeg er glad for, at vi skal snakke om, det er faktisk det her med, at vi har jo lavet den her måling siden 2019, og vi kan se et billede af, at trivsel, altså dem, der faktisk er rigtig glade for deres job, omfanget, antallet af dem er stigende. Og det synes jeg er vigtigt at få talt om, fordi jeg mener, at vi har ofte en samtale om arbejdslivet som noget, der slider os op.
hvor man kan sige, det kan også være hårdt for mange, og vi har også det er forkert at kalde det en stressepidemi, men vi har lidt for mange, som oftest bringes i en stresssituation. Det synes jeg også. Men jeg synes, vi skal hæfte os ved, at trivsel er stigende på arbejdsmarkedet. Så på den måde, så skal vi huske, at det er faktisk med til at berige os på rigtig mange måder. At gå på arbejde, have kollegaer og finde identitet igennem vores arbejdsliv. Og det dokumenterer analysen også. Ret vigtigt at få fortalt. Vi kan jo se i hvert fald, at tallet har været for trivsel har været stødt stigende faktisk de seneste, i hvert fald måske over 3 år, om det er et produkt af en begejstring, for nu er vi endelig ude af corona, nu er vi glade for at være til arbejde, eller sådan, nu bliver det selvfølgelig et hypotetisk og personligt baseret, men hvad tror du, der kunne være årsagen til de sidste par år, at den faktisk lige har taget den nyk opad? Jamen, jeg ser det faktisk lidt som et resultat af, at arbejdsgiverne de begynder at knokle for at lave fede arbejdspladser, fordi de gerne vil have adgang til talenterne. Vi har jo et arbejdsmarked, hvor man kan sige, at hvis ikke du trives, så er du faktisk mere tilbøjelig i dag til at skifte arbejde end tidligere. Vi, der kommer fra generation X og boomerne, har jo været sådan lidt loyale over for vores arbejdspladser. Vi er blevet der, og vi har også stået lidt lort igennem indimellem. Ikke? Så på den måde, så kan man sige, der kommer nogle unge mennesker ind på arbejdsmarkedet, som måske har en meget god ting med her, som er at sige, jamen altså, hvis ikke det spiller, så skifter vi arbejdsgiver. Og det tror jeg er sundt forstået på den måde, at der opstår sådan en markedsmekanisme, der er, at hvis du faktisk er en lidt ufed arbejdsplads, så mister du dine medarbejdere i højere grad, end du gjorde tidligere. Det vil sige, at du har ikke råd til at være en dårlig arbejdsplads. Og det vil sige, at arbejdspladserne begynder virkelig at knokle på, hvordan kan de være mere fleksible? Er der noget at give i lønningsposen? Fordi det betyder også noget, og så videre. Så alt det der, jeg oplever det her med trivselsforbedring, er et udtryk for, at arbejdspladserne faktisk tager det til sig og siger, at vi har et ansvar for, at de her medarbejdere går glade hjem. Det er jo faktisk enormt interessant, og vi kommer også lidt senere ind på det, men det viser jeres tal jo faktisk også, at langt størstedelen af medarbejderne faktisk er klar til at hoppe videre til den næste arbejdsplads, hvis det er sådan, at der er noget, der står bedre. Så det sætter jo også nogle krav til den her trivsel i hvert fald. Absolut. Fuldstændig, som du peger på. Kan vi sige noget om forskellene på, hvem der trives mest, hvem der trives mindst? Er der noget i køn eller alder eller noget der? Ja, altså det er sådan, at når vi ser på alder, så er der faktisk også en bekymrende tendens nedenunder hovedtallet. Og den bekymrende tendens er, at de unge, de mister trivsel, mens dem, der er ældre end de unge, altså fra 35 op, de vinder i trivsel. Den trivsel stiger for dem. Så man kan godt få sådan lidt et billede af, at arbejdsmarkedet bliver mere og mere noget for dem, der har noget erfaring. Hvorimod dem, der har mindre erfaring, de har sværere ved at finde sig til rette. Og jeg tror faktisk, vi kan se i nogle af de undersøgelser, vi ellers har lavet, at det her med, at mange arbejdspladser arbejder ud fra sådan en statushierarki, der handler om, hvor meget erfaring har du, hvor meget kan du komme til ord på et møde. Der får jeg faktisk lidt et billede af, at de unge fra tid til anden bliver sat lidt i fryseboks på møderne, og ikke får lov at sige så meget, ikke får lov at fylde så meget, fordi de har jo ikke det der statussymbol ude på arbejdsmarkedet, som er erfaring. Ja. Så på den måde, så skal man måske, jeg synes, der er god grund til, at alle arbejdspladser faktisk tænker efter, har vi et sådan uformelt hierarki, der handler om erfaring, og hvis vi har, så skal vi passe på, at det ikke kommer til at tryne de unge. Det tror jeg faktisk, der er noget om. Så der kunne i hvert fald i forhold til trivsel måske ligge noget i at gå ind og bakke op om at give noget, det kunne være bestemmelse, det kunne være at give en stemme til nogle af de unge, der kommer ind på arbejdsmarkedet, i forhold til den her statistik i hvert fald. Ja. Men det er jo også sådan, altså nu spørger jeg jo i hvert fald ind til, jamen, hvad er de primære årsager til, så at man faktisk i mindre grad eller slet ikke trives i det nuværende job. Og der er der i hvert fald en, som jeg kan se bonger en del ud faktisk. Og nu har vi lige talt om ledelse, men kan du knytte lidt ord til den? Og du skal lige sige, hvad for en du tænker på? Samarbejde med min leder. Ja, som bonger ud som en negativ ting for de unge. Som bonger ud som en af de primære årsager til, at man er i mindre grad, eller faktisk slet ikke i sit nuværende job. Og man kan sige, lederen, i forhold til hvad du i hvert fald lige har nævnt her, er jo også en af dem, der faktisk har noget indflydelse på den stemme, man nogle gange har, for eksempel som ung. Ja, præcis. Ja, men her kunne det jo netop igen være den her forbindelse til, at hvis det er en leder, som ikke formår at give de unge medarbejdere en stemme, og give dem plads, og give dem indflydelse, og synes, de er interessante, så kommer det ikke rigtigt til at spille i den relation. Altså man får sådan et billede af, at de rutinerede ledere kigger sådan lidt på de unge og tænker, du er en smølf, du har ikke nok at sige. Så det vil selvfølgelig være træls, hvis det er sådan, det forholder sig. Jeg tror også, man skal huske,
Der er også en anden ting. Vi har jo lidt på, hvad skal man sige, i livet som helhed, taler vi meget om, at de unge er ramt af noget trivselskrise og så videre. Og det vil jo også være muligt, at de unge trækker noget mistrivsel med ind på arbejdsmarkedet, som ikke nødvendigvis handler om, hvad arbejdsgiveren gør ved dem, men at de har et trivselsniveau, der simpelthen bare generelt ligger under de mere modne medarbejdere. Vi kan jo se i vores analyse, at trivsel er jo en ting, der stiger med alderen. Det er sådan helt meget nemt at se, at ung lavere trivsel end dem, der er midlife, og dem, der er allergladest, det er faktisk dem, vi kalder seniorerne. Ikke? De er virkelig happy, når de er i arbejde. De får så bare et problem, hvis de ryger uden for arbejdsmarkedet. Det er jo ret interessant faktisk at tage det på sådan et helt samfundsniveau, og det kunne man næsten tale en hel episode om, kunne jeg forestille mig, i forhold til sådan unge og deres generelle trivsel, om hvad der måske kunne være i, at man måske som ældre på et tidspunkt lander lidt mere i det, og måske ikke bliver et produkt af det her sådan prestige-samfund, eller hvad det nogle gange kunne være. Vi kommer senere til at tale lidt omkring fleksibilitet og mening og sådan nogle ting, men der måske også faktisk kunne være nogle sammenhæng der med, at man som ung faktisk søger mod det, fordi som et opgør på nogle af de ting, og måske noget af det pres, man oplever fra samfundet, potentielt set. Jamen, det synes jeg, det er en meget fair hypotese at have. Ja. For lige at blive ved den der med, jamen, hvad kunne årsagerne til at være til, at man måske i mindre grad eller slet ikke trives i sin nuværende job? Der er lidt forskel på mænd og kvinder, kan jeg se, hvor at, det faktisk primært er samarbejdet med lederne hos mændene, og så er der noget med noget kvinderne, og så er der faktisk noget med noget faglig udvikling hos kvinderne. Ja. Altså man kan sige, at det er jo typisk sådan, at kvinderne er motiveret og tænder på det relationelle, og det kan vi se i rigtig mange af vores undersøgelser, at det er det relationelle, der styrer kvinderne. Hvis de har et dårligt forhold til lederne eller til kollegaerne, så bonger det ud som noget meget negativt. Hvor for mændene bliver det tit og ofte mere en faglig ting. Har jeg ikke indflydelse nok? Har jeg ikke de rigtige opgaver? Udvikler jeg mig ikke? Så kommer mistrivelsen ud af det. Så på den måde har de lidt forskellige profil, mænd og kvinder, på, hvad der skal til, for at de føler, de trives. Du nævnte tilbage i begyndelsen, da vi kom ind og talte om det her med stress og trivsel, at vi kan se, at stressniveauet ligger på et stabilt niveau, og der er faktisk ikke så mange, der føler sig stresset på arbejde. Vil du knytte et par kommentarer til det? Og lige som en note, undskyld, jeg kunne lige høre, at du skal til at tale der. Jeg kan faktisk se, at I har kommenteret dårligt nyt. Der er blevet færre af dem, som slet ikke føler sig stresset. Ja. Hvad ligger der i det? Ja, men jeg synes, at det er vigtigt at få talt om igen. Altså, overskriften på det, vi har trukket ud her, er jo, at trivsel stiger på arbejdsmarkedet. Der er flere og flere, der er glade for at gå på arbejde. Så er der noget aldersforskydninger nedenunder, som kan være lidt bekymrende. Og så er der noget omkring stress, som jeg egentlig også ærger mig lidt over, fordi hvis trivsel stiger, så synes jeg også, det burde ramme dem, der hænger i bunden. Altså, når jeg siger bunden her, så kalder jeg dem, der hænger i stressdønnet. Og det ser ud som om, at de ikke rigtig bliver trukket op af det her forbedrede arbejdsmiljø, som jeg jo faktisk taler om, som en af mine hypoteser bag den øgede trivsel. Ja. Et bedre arbejdsmiljø, fordi arbejdsgiverne kæmper om talenterne. Men i virkeligheden, så er der bare lige så mange, der er stressede nu, som der var før. Så der er et eller andet med, at vi er ved at få et A- og et B-hold på arbejdsmarkedet, hvor dem, der er i trivsel, de bliver mere glade, mens dem, der hænger og har det svært, de bliver ikke rigtig hjulpet af det, der sker ude på arbejdsmarkedet lige nu. Så på en eller anden måde, og det viser vores analyse måske også, vi har spurgt lederne om det her med, synes de selv, de er gode til at forebygge stress, og der siger de faktisk, at det synes de faktisk ikke, de er. Så der er en eller anden passivitet ude på arbejdsmarkedet omkring de stressramte. Og jeg synes, vi må ikke negligere, at når vi ligger på 14-15% af folk, der siger, de ofte er stressede, så er det lidt farligt. Det er lidt for mange, der ligger i en farlig situation, fordi det kan både udvikle sig til meget langvarige sygemeldinger, depression, angst osv., så vi skal tage den gruppe meget alvorligt. I har også været inde og undersøge noget omkring, jamen, hvad svarer de så, der kunne være årsager til, hvad det der bidrager til den her stress? Kan man sige noget om det, hvad der gør? Altså, er det, at man får nogle urealistiske forventninger? Er det samarbejde med ledere? Er det de her ting? Hvad kan vi se, der fylder mest her? Ja, når vi spørger til, hvad skyldes stress, så er svaret oftest, at der er for mange opgaver på mit bord. Det er den typiske forklaring. Det, der så er ret interessant, det er, når vi går ind og spørger, hvad kunne afhjælpe situationen, så ser vi faktisk, at alle dem, der ikke er stressede, de siger, at det, der kunne hjælpe og forebygge, det er fleksibilitet. Og dem, der siger, at jeg er ramt nu, jeg er virkelig i en presset situation, de siger, at du skal komme og tage opgaverne fra mig.
Så det er meget vigtigt, at man som leder... det ligesom er for sent, ikke? Ja, præcis. Det er for sent at give fleksibilitet til folk, der er ramt. Du må ikke tro, du kan gå hen og sige, at du kommer jo bare, når du vil, og du går bare, når du vil, og du løser bare din opgave, hvorhen du nu, om det er hjemme eller på arbejde. Den hjælp dur ikke til dem, der er i dønnet. Der er det mere et spørgsmål om, der må du simpelthen gå ind og tage et førergreb og så sige, at vi skal have fjernet nogle opgaver. Det kan være svært som leder, men det er faktisk typisk den hjælp, der skal til, når folk de virkelig er presset. Det, der så kan være svært for leder, det er at se, hvem er i den her overbelastede situation. Fordi den enkelte medarbejder har nogle gange også en uhensigtsmæssig måde at prøve at beskytte sig på, ved ikke at få fortalt ærligt, at jeg er virkelig presset. I skal hjælpe mig. Så på den måde bliver det en svær situation for lederen. Det forstår jeg faktisk godt. Men når man som leder har en begrundet mistanke om, der er en, der her er i en situation, så er der ikke længere andre værktøjer, end at gå ind og fjerne opgaver. Så handler det om at træde til. Yes. Men det interessante er jo så faktisk, at man kan bruge det andet svar som noget måske det forebyggende. Fleksibilitet. Og det bringer mig faktisk måske en god segue faktisk videre til danskernes jobreferencer som tema. Fordi der er jo nysgerrige på at gå ind og kigge på, jamen, hvad er det, der så er betydningsfuldt, når vi leder efter nyt arbejde. Og for mig er det også det store spørgsmål faktisk, om det er noget, der har ændret sig over tid. Men hvad er der vigtigt for danskerne, når de søger job? Jamen, man kan sige, at det vigtige for danskerne, når de søger job, det er løn, gode kollegaer og fleksibilitet. Det er top 3, og det har været top 3 i noget tid. Men når man så går ind og kigger lidt nøjere på tallene, så er der 2. Altså gode kollegaer har faktisk mistet lidt terræn, siden corona kom og spillede os alle sammen lidt pus. Det er ret interessant det der med, at vi sad og vi klynkede, da vi skulle blive sendt hjem og skulle hjemmearbejde, og vi kan næsten ikke undvære vores kollegaer i de her dage, og så videre. Men i virkeligheden, så endte det faktisk med, at vi konkluderede, at vi kunne sgu godt undvære dem, faktisk. Og i virkeligheden, så vi levede med den der digitale online samvær, og hjemmearbejde blev en darling, som var meget større i hvert fald, end savnet til kollegaerne. Og på den måde mistede gode kollegaer en lille smule terræn. Men noget af det, som bare bliver ved med at vokse i betydning, det er altså løn og fleksibilitet. Og de to faktorer, det er jo det, som er med til at skabe den gode fritid på mange måder. Så i virkeligheden, så kan man sige, at arbejdspladsen ser ud til at skulle levere noget, som gør, at den enkelte kan have balance i livet og kan have en fed fritid. Fordi med lønnen køber vi de gode rejser og de gode oplevelser med familien, og med fritiden får vi skabt balancen, sådan så vi har noget fritid, og vi egentlig ikke sidder og tænker på arbejde hele tiden i vores fritid. Det er jo i hvert fald ret interessante 2 faktorer, at de faktisk ligger tæt op ad hinanden, fordi man kan sige, at det er jo ikke alle virksomheder, der bare lige har en kæmpe stor lønpose, kan gå ind og dele ud af. Og nu nævnte det her med, at jamen, der er faktisk nogle høje krav til virksomhederne, og for at beholde og tiltrække medarbejdere og de her ting, jamen, så kunne det være fleksibilitet, man skulle kigge på, som noget af det, man måske kunne tilbyde som gode, om man vil. Ja, jeg synes faktisk, jeg vil sige, man skal virkelig kigge begge steder, ikke? Fordi man er nødt til også at kigge på sin lønstrategi her, fordi det vokser bare i betydninger på en måde, så man må ikke snyde sig selv og sige, at vi skal give alt muligt andet end løn. Man er simpelthen også nødt til at se, vores lønstrategi, er den med til at tiltrække, eller er den faktisk med til, at vi mister dygtige folk? Så det er man nødt til. Når det er sagt, så har du jo ret i, at det er jo en begrænset ressource, hvad vi har af lønkroner, så vi er nødt til netop at være kreative som arbejdsgiver og sige, hvad fanden kunne vi ellers gøre? Og jeg vil sige, hvis man skulle sætte sig ned og gøre én ting, så skulle man lave en intern fleksibilitetskommission inde i sin virksomhed, og så skulle man sige, hvor langt er vi villige til at gå, hvor langt kan vi gå i forhold til fleksibilitet. Ja. For fleksibilitet er bare den røde tråd i vores analyse i år, det er i så høj kurs hos danskerne. Så de arbejdspladser, der formår at gå langt ned ad den der fleksibilitetsvej, de kommer til at kunne tiltrække nogle talenter, som de andre ikke kan. Og nu bliver jeg lidt nysgerrig på spørgsmål til, jamen fleksibilitet, kigger man på det som sådan en, jamen det er, at jeg kan arbejde hjemmefra, eller det er, at jeg kan have noget mere frihed i forhold til at løse mine opgaver. Sådan, hvad ligger der egentlig i det her fleksibilitetsbegreb? Hvad er det, der er vigtigt her? Det er et godt spørgsmål, og jeg vil jo sige, at nogle af vores spørgsmål i kandidatanalysen er jo selvfølgelig også sådan, det ligger der måske lidt en subjektiv tolkning i hos respondenterne. Det lever vi med, der gør. Ja. Jeg forstår fleksibilitet som noget, hvor du har en frihed til at vælge, hvem du løser opgaverne med, inden for en deadline, hvornår du løser opgaverne, og også hvem arbejder du med, og hvor løser du dine opgaver henne.
Det er sådan den der fleksibilitet. Så på den måde, så handler det egentlig om rigtig mange ting, og jeg ser jo for mig, at det meget ligger i en ledelsesstil i virkeligheden også, at gå nogle, hvad skal man sige, og udleve den der fleksibilitet, og have tillid til, at de her mennesker, som jeg har givet en opgave, jeg har defineret, hvad vi skal lykkes med, jeg har defineret, hvornår den skal lykkes, og så videre. Og herfra, der tænker jeg, at mit crew er ret godt skruet sammen til, at det finder de ud af. Det er fleksibilitet for mig. Ja, fordi nuancerne er også ret interessante at kigge på, kan man sige, afhængig af hvilken branche man er, hvilke typer fagområder man kigger på, ikke? Altså sådan, om det er hjemmearbejde, eller hvad det nogle gange er, som man kan tilbyde. Hjemmearbejde er selvfølgelig også en meget, meget stor faktor i forhold til fleksibilitet, men det er meget interessant, når vi ser, hjemmearbejde er jo ikke de unges fleksibilitetsdarling. Det er meget sjovt. De unge, de er faktisk mere til en fleksibilitet, der handler mere om noget generelt. Ja. Tillid, og vi finder ud af det, og vi får et albuerum, hvor indenfor vi kan løse opgaven. Det er faktisk de unges form for fleksibilitet, hvor de lidt mere modne medarbejdere, de forbinder fleksibilitet meget med hjemmearbejde. Ja. Og det er nok typisk midliferne, der har børn, der nogle gange skal hentes fra SFO og alt sådan noget, hvor man kan sige, der er hjemmearbejde den dyrbareste form for fleksibilitet. Ja, fordi der har jo også været inde at kigge lidt på, jamen, hvem er det så, der arbejder hjemme, og hvordan det ser ud. Og der er det også, mindes jeg i hvert fald lige, hvad jeg så i de store private virksomheder i hvert fald, en stor faktor, altså det der er sådan attraktivt, at man kan gå ind og arbejde hjemme, hvorimod det måske lidt mindre i nogle af de mindre og yngre organisationer. Ja, det er fuldstændig rigtigt. De store private organisationer er rigtig gode til at arbejde med hjemmearbejde. Sådan nogle som de statslige organisationer er sindssygt gode til at bruge hjemmearbejde som noget attraktivt. De statslige organisationer ligger i øvrigt super godt i forhold til trivsel og så videre, og hjemmearbejde, og virker i min analyse her meget moderniseret i forhold til det, vi måske kunne forestille os. Du har ret i, de små organisationer, de er knap så glade for hjemmearbejde. Og jeg tror, det handler lidt om, at i de små organisationer, der er meget af energien også det relationelle, hvor man kan sige, at i de store organisationer, der bliver energien meget omkring det faglige, opgaveløsning osv. Så på den måde kan jeg godt forstå, at de små organisationer er lidt bekymrede for at slippe det relationelle, som ligger i hjemmearbejdet. Nu må sige sådan, i vores lille butik her hos Candeno, så er det faktisk noget, vi har talt en del om, det her med hjemmearbejde, hvor der har været måske en frygt for at miste noget innovation. Altså noget af det der magi, der opstår i det relationelle, altså sådan, mens man er der, eller sådan samtalerne hen over bordet, hvor hvis man er hjemmefra, jamen, så er det måske nemmere eller mere tilbøjeligt til at drifte. Jeg ved også, at I har været inde og undersøge sådan noget som effektivitet, når man arbejder hjemmefra, og hvor høj er den, altså for at undersøge. Skal man egentlig være så bange for det hjemmearbejde, eller hvad det er? Men kunne der også være nogle forskelle der, altså i forhold til størrelse af arbejdsplads? Ja, jeg vil jo sige, at jeg forstår 100% arbejdsgiver bekymret for hjemmearbejde i forhold til, det må være en udfordring over for sammenhængskraften i en organisation. Altså, hvordan ser vi hinanden? Hvor meget kender vi hinanden? Hvis der bliver meget hjemmearbejde, så kunne jeg forestille mig en organisation, hvor man lige så stille begynder ikke at kende hinanden godt nok, og kan bruge hinanden godt nok fagligt i samarbejde osv. Så det forstår jeg godt, og man kan faktisk også se, at hjemmearbejde er en lille smule på retur i årets analyse, nok fordi arbejdsgiveren begynder at blive bekymret. Jeg tror også lidt, det er en doven arbejdsgiveroptik at sige, at hjemmearbejde det blokerer for sammenhængskraft og for viden om hinanden og relationer, og fordi vi får jo også nogle unge mennesker ind på arbejdsmarkedet, som er vant til at lave relationer på digitale platforme osv. Og der må man jo sige, at det er måske i virkeligheden en lidt boomer-optik at trække ned over, hvordan vi hænger sammen. Jeg tror, at mange af de her lidt modne arbejdsgivere må finde ud af, at de der relationer, de kan sagtens foregå online. Altså, vi har jo eksempler på virksomheder i Danmark, som faktisk kun eksisterer online. Altså, det bliver en større og større kategori, den her hybrid eller remote hybrid, og man kan sige, at det stiller måske noget krav til noget kompetenceudvikling, og at der måske er nogle ting der. Det kunne være lederens kompetenceudvikling at finde ud af, hvad er det egentlig, der foregår, og det her med at studere sin sammenhængskraft og netværksrelationer på en arbejdsplads, der oplever faktisk ikke arbejdsgiverne særlig nysgerrige. Det er bare en forestilling. Det er en større kulturopgave, der sætter nogle krav i hvert fald. Det er ret interessant. For at blive i forhold til den her ved danskerne, og der er sådan, kan man sige, interesse for at organisere og sådan nogle ting, der har I været inde og undersøge det her med quitting, som jeg synes er ret interessant i forhold til netop underbyggende omkring, jamen, hvor meget skifter vi job, alle de her ting. Der har I været inde og se på, om man har været inde og prøvet at sige op, eller blive afskediget inden for det seneste år, man var blevet ansat. Og der er der faktisk en pæn portion
synes jeg i hvert fald, der har været inde og faktisk sige op også. Inden for det første år? Ja. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og det er måske netop et udtryk for det her med, at arbejdsstyrken bliver mere og mere sådan en gruppe mennesker, der egentlig ikke rigtig gider at hænge ud med dårlige ledere og dårlige arbejdspladser, og så smutter de bare. Ja. Hvorimod, som jeg siger tidligere, der var der mere en tendens til, det stod man igennem, og så åd man den. Så på den måde så skal arbejdspladsen være forberedt på, at der er altså nogen, der bare begynder, og det bliver afregnet ved kasse 1 i forhold til, hvis der er dårlig ledelse og dårlig arbejdsmiljø. Så det er det helt klart et udtryk for, og det der så typisk faktisk er fejlen, det er jo nødt til at sige som rekrutteringsmand det her. Ja. Det der typisk er fejlen, dem der skrider, de skrider jo faktisk typisk, fordi de får tegnet et billede af en arbejdsplads, eller en arbejdskultur, eller en leder, eller en opgave, som er forkert i forhold til det, de kommer ind til. Og der er altså nogen, der har for travlt med at tegne sådan et totalt rosenrødt billede af det, de skal ind til de her nye medarbejdere, i stedet for også at fortælle lidt om, når tingene bliver hverdag, og når tingene bliver svære, og hvad man ikke er lykkes med som virksomhed, alt sådan noget. Det tror jeg vil være i høj kurs, hvis arbejdsgiveren forstår og fortæller et mere reelt billede. Så er der heller ikke så mange, der smutter. Helt tilbage til den her med de fantastiske jobopslag, der er meget konkret i tiden jo, spørger til side, hvor at det er jo også noget, der heldigvis er ved at komme mere og mere i fokus, altså i forhold til at lave reelle jobopslag, der rent faktisk afspejler, jamen hvis du bliver ansat i morgen, hvad pokker er det så du skal, hvad er det for et biks du skal ind i, hvad er det for et team du skal være sammen med. Man oplever i hvert fald nogle gange, at jamen, nogle af de jobs, der så måske engang bliver søgt, og nu jeg siger man, jeg taler også fra et en rekrutteringsperspektiv, jamen det er jo, at man i reelt set ikke helt ved, hvad det er for en stilling, man søger ind til. Det er også derfor hele den her CV og ansøgning, så sådan ting, at jamen, det kan være så svært, fordi hvad er det egentlig, hvad er det, jeg er motiveret for? Og så får man måske tegnet sig et eller andet billede af, at man slet ikke ved, hvad det er, man kommer ind til. Ja, så har HR nogle gange en tendens til at lave sådan et corporate gøjlersprog, som bare er ikke til at fatte for særlig mange, men det skal se så hvad skal man sige, det skal se så interessant og så storladent ud nogle gange, hvor man kan sige, at den enkelte fatter faktisk ikke helt, hvad det går ud på, så skriv dog i et lægmandssprog, så alle forstår det, så man ikke af den vej skubber nogle kandidater væk. Det tror jeg vil være et godt råd faktisk at tage til sig derude. Det tror jeg kan være kun fair at sige, men et godt råd, netop for måske faktisk at undgå at ryge med i den her statistik, jamen det er at kigge på, hvordan man laver en god repræsentation af sin arbejdsplads, sådan at der faktisk er klare rammer, en klar afdækning begge veje. Ja, enig. En ret interessant statistik, Morten, det er faktisk det her med, om man er klar på at skifte job. Ja. Hvor at man faktisk også går ind og kigger på, jamen dem, der så svarer ja, er de så aktive jobsøgere. Og det er faktisk kun 5%, der er det. Hele 41% siger, jamen hvis der er nogen, der henvender sig med et interessant jobtilbud, de er faktisk klar til at hoppe videre til næste skud. Vil du komme lidt ord på det? Ja, det er så vildt, synes jeg, fordi nu får vi sort på hvidt det her med, at hvis du nu laver den der lidt passive rekrutteringsproces, post and pray, som jeg kalder det, du laver et stillingsopslag, du smider det måske på Jobindex. Hvis du er rigtig avantgarde, så smider du det på LinkedIn også, og så tænker du, nu kommer kandidaterne rullende ind, ikke? Og der skal man altså bare være klar over, at man bejler til 5% af dem, der er i arbejde. Det er det hele. Vildt. Resten vil overhovedet ikke se den eller reagere på den, vel? Hvorimod, hvis du har mod på at gå ud og prikke lidt til folk og bruge LinkedIn, måske entrere med et rekrutteringsbureau, som har et professionelt search team, som sidder og faktisk laver sådan noget her, så er du jo lige pludselig i stand til at komme i dialog med 46% af dem, der er i arbejde. Fra 5% til 46% afhængig af din rekrutteringstilgang. Det er altså helt vildt. Så jeg blev meget overrasket, da jeg så tallene. Jeg synes, der var kæmpe stor forskel. Jeg troede, der var flere, der var aktive jobsøgere. Jeg troede, der var måske færre, der kunne prikkes osv. Men det er vildt. Så i virkeligheden, så kan man sige, hele den der post and pray metode, som rigtig mange virksomheder i dag excellerer i, hvor de laver et stillingsopslag, og så venter de på, at der kommer nogen. Det appellerer bare ikke til særlig mange. Og der er måske blevet en eller anden tradition for, at det der engang var headhunting, som var sådan en elitær ting for nogle få, det skulle blive lidt mere folkeligt, og noget, som flere egentlig bliver, hvad skal man sige, udsat for, og der bliver mere og mere smag for det. Så jeg tror, de fleste er nødt til at sige, hvis de vil have fat i et super skarpt team, og skal ud og rekruttere, så er det faktisk næsten dumt at bare lave den der helt passive rekrutteringsproces. Man er simpelthen nødt til at få en større pulje ved, at man går ud og prikker og er aktiv. Der er jo også, kan man sige, nogle traditioner, som skal gøres op med, og i
kan man sige, i lyset af det nye sådan, AI-bølge, og man er ved at udfase ansøgninger, og det ene og det andet. Sådan, det er jo faktisk et felt, som måske inden for nærmeste fremtid faktisk skal ruskes lidt i. Og måske også både i forhold til det her med headhunting, og tage det med ned til, hvis jeg i gåseøjen, andre almindelige jobs end rent akademiske jobs, eller måske lederstillinger, hvor man er mere vant til den her headhunting. Ja, det er fuldstændig rigtigt. AI kommer skub til det her. Det er jo en top-konservativ branche, som gør det samme, som de har gjort de seneste cirka 20-30 år. Ikke? Så på den måde, så er der også brug for, at der kommer noget teknologi ind, der skubber til det her, og det tror jeg, der faktisk vi vil se de næste 10 år. For en god ordens skyld, så har I fundet 4 faktorer, som der gør, at man søger væk fra arbejdet som jobsøgende. Nu har vi kigget lidt på, jamen, hvad er det, arbejdsgiver faktisk fokuserer på for at tiltrække, men hvad skal vi så også gøre for at få dem til at blive der nogle gange er? Hvis vi skal prøve at knytte lidt kommentar til de her faktorer. Den første, det handler om dårlig ledelse. Ikke? Altså, når du har det, du selv betragter som en dårlig leder, så er der 70% af den gruppe, som vil være interesseret i et nyt job. 70%, det er ret mange, ikke? Så man kan sige, at det der med dårlig ledelse er bare på alle måder en virkelig kostbar ting for virksomhederne. Så det må være råd nummer 1, det er simpelthen at hele tiden arbejde med det her med ledelse og så videre. Jeg synes faktisk, det er lidt sjovt, at vi i årets undersøgelse har fundet ud af, at det er kun 19% af lederne, der får konkret sparring på deres ledelse. Det kan du godt sige, det er jo paradoksalt, når vi så siger, at det kan koste så mange medarbejdere at have dårlig ledelse rendende rundt derude. Men det er kun 19% af lederne, der faktisk får noget konkret sparring på deres ledelse. Og de er jo skide gode til at sige til alle mulige andre, de skal udvikle sig. Så måske skal lederne i gang med at tage noget af deres egen udviklingsmedicin og sige, jeg har så vigtig en post, at jeg kan jo ikke tillade mig at sidde her, uden at være i en form for udvikling. Det er ret interessant, og nu har vi snakket om hele den her, jamen, hvor travlt man nogle gange som leder har, jamen, hvor vigtigt det er at gøre tid til den, for faktisk at skabe noget bæredygtigt der, og for at faktisk kigge på det mere holistisk perspektiv i hvert fald. Ja, enig. Det var en ret interessant pointe, det her med, jamen, at der faktisk kun er 19%, som får sparring på sin ledelse. Jeg mindes, da jeg læste statistikken, der var en lille smule forskel på det, i forhold til organisationer, man var i. Var der ikke det? Jo, jeg husker, at det er i de offentlige organisationer, at man bedre til at arbejde med ledelsesudvikling, og i de store private er man bedre til at arbejde med ledelsesudvikling, hvor det nærmest er et ikke eksisterende fænomen i de små private organisationer. Det er ret interessant. Ja. Og det er jo måske der, hvor jamen, man kan sige, en ting er ressourcer, men det er måske også der er ikke så brug for det, ikke? Og måske dem, der lige er det ekstra i konkurrence, ikke? De organisationer. Og måske sådan, lad os sige, de små, altså mellemstore virksomheder har måske tit nogle dygtige specialister, der bliver forfremmet til ledelse, hvor det virkelig er brug for, at man arbejder med at udvikle sin, sin lederidentitet og bevæge sig væk fra den der fagligheden og så over på, hvad er jeg egentlig som leder og så videre. Så jo, jeg er meget forundret over, at det kun er 19% af lederne, der aktuelt er i gang med at udvikle sig via sparring fra andre. Det er en interessant statistik. Den næste, det er anden faktor, det er 67% af dem, som føler sig forbigået ved forbrændelser eller vil gerne væk. Ja, det er jo igen sådan en, hvor man kan sige, det er jo faktisk noget, der nok er nødt til at ske ude på et arbejdsmarked, at nogen af og til føler sig forbigået i forbindelse med, at der er blevet en forfremmelse, og nogen skulle have jobbet, og der var 5, der gerne ville, og der var en, der kunne få det, så er der bare nogen, der er nødt til at blive skuffet. Vi må jo også erkende, at analysen afslører jo også, at danskerne er tilbøjelige til at overvurdere sig selv. Så der er jo nok meget sandsynligt 5, der synes så sig gode nok til et job, og så er der en, der skal have det. Det vil sige, at der er 4, der er blevet forbigået. Og det vil sige, hvordan er det, vi arbejder med dem, når vi laver de her forfremmelser? Har vi godt styr på, at vi får snakket med de 4, eller forbigår vi det i tavshed? Og hvis vi forbigår det i tavshed, så har vi bare en meget, meget forhøjet risiko for, at de er ude af vagten lige om lidt. Det kommer for mig til at tænke på den anden undersøgelse, som jeg også har lavet. Nu kommer jeg til at hoppe en lille smule i det, men med det her med selvevaluering. Både på ledere og på medarbejdere. Jeg ved ikke, om det er sådan en klassisk Dunning-Kruger-bias, vi alle sammen har, men der er der jo faktisk en stor portion, der vurderer sig selv ret højt. Ja, det er jo, altså halvdelen synes, de er i den bedste fjerdedel. Ja. Og det er der ikke plads til. Nej, så på den måde kan man sige, at der er en tendens til, at man ser sig selv i et godt lys. Og det er jo faktisk noget, som nogle gange så sidder jeg og tænker, er det så slemt, at alle eller de fleste overvurderer sig selv, eller er det bare med til at holde tingene, at det hænger sammen på en eller anden måde, at vi går og ser os selv i et godt lys. Det er jo på sin vis positivt, men på den anden side, så er det jo også nogle gange, man så bliver skuffet af det billede, andre har af en.
Og der opstår og måske nogle gange noget. noget. Den her anden faktor jo måske faktisk lidt på. Ja, det gør den helt klart. Ja. Interessant. Ja. Så er der noget omkring stress. Det er 63% af dem, som ofte føler sig stresset på arbejde, vil gerne væk. Det har vi allerede talt lidt om. Det her med, at man faktisk have fokus på noget forebyggelse, kigge på, jamen, hvad er det, der er vigtigt for medarbejderne, og så tage arbejdsopgaver væk, når det er, den når der til. Yes, enig. Det er faktisk interessant, at det kun er 63% af de stressede, der gerne vil væk. Og det fortæller faktisk lidt om, hvor handlingslammede de er, dem, der er ramt af høj stress. Fordi i virkeligheden, så kunne man sige, de burde næsten alle sammen søge væk, ikke? Men dårlig ledelse er faktisk mere risikabelt i forhold til, at folk søger væk. Men når du først er stresset, så er du så handlingslammet, at du i virkeligheden ikke engang kan finde ud af at komme ud af din arbejdsgiverrelation. Ja, det er vildt. Ja. Og så til sidst, dem, som oplever mindre tid til kompetenceudvikling, vil gerne væk. Ja. Og den har vi jo også kigget på tidligere. Ja, lidt trist udvikling, at der er mange, som får mindre kompetenceudvikling, og der er ikke særlig mange, der får mere kompetenceudvikling. Så det er aftalen derude. Man kan sige, at vi går gladere og dummere på arbejde. Yes, nu har vi været lidt omkring den her. Jeg synes, at noget mega interessant, jeg gerne vil kigge på her til sidst, det er det her med mening i jobbet. Hvad er det, der faktisk er meningsfuldt? Og der har vi været inde og kigge på, jamen, hvad er det for nogle udsagn, der passer bedst i forhold til mening? Og vi har jo konstateret, at når man skal ind og søge et nyt arbejde, jamen, så er det noget med løn, det er noget med ledelse, det er kollegaer, det er i hvert fald ikke noget omkring, jamen, nødvendigvis, at man gør en større forskel for samfundet, men hvad er det, der gør, at vi ser mening med vores job? Jamen, den helt overordnede årsag til, når vi synes, jobbet er meningsfuldt, det er, at vi kan mærke, at vi gør en forskel. Ja. Og det er sådan måske lidt et diffus begreb, det der med, at jeg kan mærke, at jeg gør en forskel, fordi i virkeligheden kan det handle om noget meget, meget langt væk fra, noget samfundsorienteret. Det kan handle om dem, der kommer hos mig, altså på et sygehus, dem, der kommer ind, og jeg behandler og sender raske og sunde derfra. Altså, det er jo virkelig at gøre en forskel, ikke? Men mening kommer via, at man føler, at man gør en forskel. Så det er den primære motor i det meningsfulde. Så kan jeg sige, at dem, der ikke finder mening på jobbet, der er faktisk, jeg tror det er 3% eller sådan noget, der siger, at jobbet ikke er meningsfuldt. Og der kan man sige, at de er virkelig også lav på trivsel. Så når Morten Albæk er ude og rejse med, at det er vigtigt, at man finder mening i jobbet, så har han jo i hvert fald ret i den forstand, at dem, der ikke finder mening, de er saftsusende i ringe trivsel. Check. Vi har et sidste punkt tilbage, og det handler om organisering af arbejdet. Yes. Og nu har vi allerede været lidt inde på det her med både hjemmearbejde og den her trang, vi kan se, der er til fleksibilitet, hvor I så har været inde og kigge på organiseringsformer. Der er jo den her famøse 4-dages arbejdsuge, fleksibilitet, tempo osv. Hvad vil du gerne fremhæve så fra noget af de her undersøgte i den her statistik? Jamen, eller den her del? Det er faktisk en interessant. Vi har jo spurgt danskerne, hvordan de helst vil have organiseret en 37 timers arbejdsuge. Og det, der er topscoren, det er en 4-dages arbejdsuge. Ja. Og det er lidt interessant, der er lige kommet noget forskning fra RUC, som taler måske lidt mere nuanceret om den her 4-dages arbejdsuge, fordi den faktisk også er med til at skabe et pres på, at du skal afvikle det hele på 4 dage. Ja. Og for nogle specielt børnefamilier, der bliver det et ret hissigt pres i 4 dage. Så på den måde, så kommer 4 dages arbejdsuge, den vinder altså popularitetskonkurrencen i vores kandidatanalyse. Men hvis vi nu siger, at fleksibilitet, som vi har delt op i 2 kategorier, hvis vi slår dem sammen og siger fleksibilitet generelt, så er fleksibilitet faktisk mere populært end 4 dages arbejdsuge. Så på den måde, så som jeg siger, fleksibilitet, det er bare den helt store åbenbaring for danskerne lige nu, og det slår alt. Det er nærmest et stressværktøj, det er i form af hjemmearbejde, der reducerer det også stress, og her ser vi altså, at fleksibilitet faktisk er en lille smule mere populært end 4 dages arbejdsuge, som vi ellers snakker meget om. Så på den måde, så kan man sige, jeg vil bare gerne understrege, fleksibilitet er i så høj kurs hos danskerne, at enhver arbejdsgiver må virkelig tænke sig godt om i forhold til, hvor langt kan de gå i forhold til fleksibilitet, hvor meget kan de give af det. Det er den mest populære måde at organisere arbejde på, og for danskerne betyder fleksibilitet jo, at man selv er lidt herre over, om man arbejder længe mandag, eller om man så har en kort onsdag og alt sådan noget. Det handler jo i virkeligheden om at få det til at hænge sammen for rigtig mange danskere. Vi skal huske på, vi siger, vi har ikke en lang arbejdsuge i Danmark, og det er faktisk rigtigt nok generelt betragtet, men når vi så kigger på de der familier, som er i midlife, som har børn, som næsten ikke kan få det til at hænge sammen, så er de meget. Vi arbejder meget mere så lige pludselig end i resten af Europa, fordi vi har en høj erhvervsfrekvens for kvinder. Ja. Så vi er nødt til at anerkende, at dem, der er midlife, de er ekstremt pressede.
Og hvis vi kan give den fleksibilitet til, at de kan få familielivet til at hænge sammen, så har vi nogle glade medarbejdere, kort fortalt. Man kunne måske forestille sig, at den her 4-dages arbejdsuge er den, sådan, som symbol i sig selv er på trangen for fleksibilitet. Altså det måske er i mangel på bedre, at man faktisk tager den med ind som faktor. Ja. Men at de 4-dages arbejdsuge, nu nævner det her med de her interessante undersøgelser, der er lavet, jamen hvor meget giver det rent faktisk? Jamen det er egentlig bare et ønske om faktisk at gå ned i tid. I har også været inde og undersøge, jamen noget af det, der er jo faktisk ret interessant at spørge om, det er jo sådan noget som, jamen hvor meget vil man så egentlig gerne arbejde? Det er jo faktisk også en ret interessant ting, man kunne gå ind og stille ind i sin organisation, fordi der har jo også, det ved jeg, I tidligere har undersøgt sådan noget med trivsel, alt afhængig af hvor meget I arbejder, hvor meget man arbejder, og der er der nogle interessante effekter der. Ja. Hvad vil du knytte på over på det? Jamen altså, vi kan sige, at der er, jeg tror det er lige knap 20% af danskerne, som faktisk er nu og her interesseret i at gå ned i tid, og selvom de selv skal betale for det. Ja. Og det er jo en lille bombe under det her med, at vi snakker jo om vi har arbejdskraft nok i forhold til at skulle passe de ældre og alt sådan noget. Der vil jeg faktisk sige, det kan godt være en lille smule bekymrende at læse sådan nogle tal, at hver 5. cirka vil gerne ned i tid, og vil faktisk gerne selv betale for det. Vi er jo blevet, lige vil sige, vi er blevet velhavende, så vi har råd til at betale os fra at komme ned i tid, og det vil vi gerne. Og det er specielt seniorerne, og i virkeligheden så skal man måske tænke lidt over det er 25% af seniorerne, som gerne vil ned i tid, og der skal man måske tænke over som arbejdsplads, har vi egentlig nogle gode nedtrapningsordninger til seniorerne, sådan så at vi helt automatisk tilbyder dem at gå ned i tid, sådan så de går fra 37 til 30 så til 20 timer. Ja, fordi i virkeligheden så taber vi mange seniorer ved, at de går fra 37 timer til 0 timer, fordi de ikke havde en nedtrapningsordning, men enormt mange af dem ville være nysgerrige på sådan en nedtrapningsordning. Interessant. Og måske også noget potentiale i deltidsstillinger faktisk for nogle virksomheder, der ikke har det. Absolut, absolut. Til aller sidst, så vi snakkede også om det i starten, så ved jeg jo, at du bruger resultaterne fra analysen her år efter år til at dykke dybere ned i nogle af de temaer, som jeg har undersøgt for, ligesom at afsøge nuancer og teste hypoteser og sådan nogle ting. Hvad er noget, som du allerede tænker nu, du godt kunne tænke dig at undersøge under næste kandidatanalyse? Godt spørgsmål. Jamen, jeg ved faktisk, at jeg skal dykke ned i det her med, at kvinderne ikke får en trivselsgevinst, når de bliver ledere. Det er vi simpelthen nødt til at prøve at finde ud af, hvad pokker handler det om. Min tese kunne være, at det handler noget om en større bekymring hos kvinder for at begå kostbare fejl, altså et ønske om at, hvad skal man sige, have styring med det hele, og i stedet for at turde give lidt slip på noget af det, kunne det være nogle af tingene. Men det er jo igen mine hypoteser, og jeg skal jo også lade mig selv udfordre nogle gange, og af til så får jeg jo også lige pludselig syn for, at noget af det, som jeg har en overbevisning om, det faktisk viser sig ikke at være sandt. Så på den måde, så skal vi have afdækket, hvorfor kvinderne ikke har mere trivsel i lederjobbet. Det glæder jeg mig til at læse om i hvert fald. Fedt. Og ellers tusind tak for i dag og for nu morgen. Det var slet. Selv tak.